lovfast. Og det betyder, at Mads Larsen er taget ud. Mange muligheder. Lars Jørgensen kan spille den streg der. Det er en lille svip der. En lille svip, og så blev den lige trukket til kort hjørne i stedet for. Og Joachim Boldsen, han er jo ikke en rigtig dygtig stregspiller, for han spiller det aldrig, men der er ingen tvivl om, at han kunne være en klasse stregspiller.